Jeg vil vise dig, hvordan du hækler en puffmaske. Og der er jeg startet med at lave en fastmaskering, hvor der er 8 fastmasker. Og en puffmaske, der starter man simpelthen med at slå tråden om nålen, og så stikker man ned i den første maske. Trækker en tråd igennem, slår om igen, og trækker igennem de første 2 masker. Altså fuldstændig ligesom hvis det var en stangmaske. Det gentager vi så 3 gange mere, hvor de her masker de bliver siddende på nålen. Det vil sige, at vi slår om, stikker ned igennem den samme maske, og henter en lykke op, slår om, og trækker igennem 2 masker. Så er der 3 masker på nålen. Og 4 masker, og så skal vi lige have den en sidste gang. Så er der nemlig 5 masker på nålen. Så slår du om igen, og trækker tråden igennem alle 5 masker på en gang. Og så lukker man den simpelthen af heroppe i toppen med lige at lave en luftmaske. Det var en puffmaske. Og der fortsætter man jo simpelthen videre i næste maske. Slår om, stikker ned i masken og trækker igennem. Slår om og trækker igennem 2 af maskerne. Og det gentager man så 3 gange mere. Sådan der, så er der 5 masker på nålen. Slår om og trækker igennem alle 5 masker på en gang, og lukker den af med en luftmaske.